أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. لن الله سبحانه وتعالى نوده og gaver over for os, det er at han elsker for os, at vi bønfalder ham, vi spørger ham, vi laver dua til ham. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han har beordret os, ud'uni astajib lakum, spørg mig alene, jeg skal nok acceptere og lytte til jeres dua. Så derfor han elsker for os, at vi spørger alt det, som der er godt for os, både i den her verden og i den næste verden. Og Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han har fortalt os, som er blevet berettet af Abu Huraira, at man lam yas'alillah yaghdab alayh, ham som ikke spørger Allah subhanahu wa ta'ala, han bliver vred over for ham.